Kære gode Arthur. Kære Pernille. Kære Karsten. Karsten, jeg ved, at du godt lige lader mærke til rækkefølgen på navne. Det er sådan, du er opdraget. Det er magade, har ikke blivet forgæves. Pigen, hun kommer først. Sådan er det. Emma Gade var også med på rådet, dengang Carsten han besluttede, at nu var det, nu skulle der altså fris. Men det der med at fris, hvordan er det nu lige, at man gør det? Så er det godt, man har nogen, man kan ringe til. Juni, en af de har den anden her slags. Det er noget af det, som er så fantastisk dejligt. Hvis der er noget, du ikke kan, så ringer du til folk og beder om hjælp. Og så er du meget, meget ærlig. Det har vi hørt flere gange. Ja. Og det er fuldstændig det. Undskyld. Stine Kinex. Ja, Stine Kinex. Jeg tror, nogen vi har nede ved det her bord. Godt. Men de der ting, det er bare nogle af de oceaner og mange ting, som gør, at vi, dine søstre, er usigeligt stolte af dig. Et brav af en tale, du kunne holde på Pernille. Og næsten uden at lave, så din søster overhovedet ikke kan. Det er så fantastisk. Karsten, Lille, jeg elsker dig til månen, og jeg er så stolt af at være din søster. Jeg kan ikke gøre noget forkert. Sådan er det. Kære Pernille. Vi er så glade for, at I to for 4 år siden fandt hinanden på internettet. Og selvom vi havde haft mulighed, Tina og jeg, for det, så havde vi ikke kunne vælge dig bedre. Han er modnet så utrolig meget i den måde, han kender dig. Du matcher hans humor. Du formår at sørge mig også en gang med at få ham væk fra den der computer. Og det er altså ikke. Det er ikke en lille ting. Det ved du også. Da mor i 1979 ventede sig, da ønskede Tina sig brændende, at det blev en lille søster. Mig selv, jeg var nu mest slet for en lillebror, fordi sådan en lille søster, sådan en havde jeg altså allerede. Tina, hun holdt fast. Hun vil gerne have søster. Hun har måttet vente lidt, men nu er det altså sket. Og hvor er det dejligt. Velkommen til familien. Og så nu, jeg så lige skal have sat brillerne rigtigt på næsen, fordi nu er rosen over. Og nu kommer den der storesøster fra Manning. Nu bliver det altså alvorligt. I et ægteskab, der er der to parter. Nej, det er ikke rigtigt. Der er faktisk tre. Der er Carsten, der er Pernille, så er det jer. Giv hinanden personlig frihed. Og vis hinanden til. Et ægteskab, det er samarbejde. Og det er til stort set prøve, således at begge jeres evner og jeres indsats smelter sammen til en ægte. I hverdagen med dens travlhed, der er der en stor risiko for, at I tager hinanden på givet. Som selvfølgelig, du plejer jo at tage den der opgave. Men I må ikke glemme, at I begge to er en del af samarbejdet. Derfor, luk øjnene op for jeres partners indsats. Vis påskyndelse både i ord og i handlinger. Og så skal I huske noget meget vigtigt. Lad aldrig solen gå ned over jeres hede. Og så har jeg så lige et par lavpraktiske råd til Carsten. Husk, at du har ikke lovet forstå, Pernille. Du har lovet at elske hende.
og til Pernille. Carsten, han er en mand. Han kan ikke gøre for det. Hold.